helt sikkert vil trække sig, hvad kan vi sige, ind i historiebøgerne. Så, men hvad der kommer til at stå, det er jo det, vi har ventet i den næste parti. Kasper Risgaard, ja eller nej? Tror du, vi vinder guld i dag? Nej. Fordi i virkeligheden, så vil du også helst vinde det på hjemmebane? Nej. I spiller, I vil helst have at vide løbende, hvordan det går Midtjylland? Nej. Ken Nielsen, har du ekstra skiftetøj med, hvis det der skulle gå ind og blive vådt efter kampen? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er jo heller ikke det, jeg stiller op i, men i bund og grund, så er vi mere fokuseret lidt på, hvad det er, vi skal gøre, og så må vi så se, hvor langt det rækker. Det vigtigste for os, det er at få et resultat i dag, der minimum gør, at vi stadigvæk har en fordel, også i forhold til den sidste turneringskamp. Stor spænding altså i det her område, Harbo Arena i Slagelse, hvor der er plads til 10.000 tilskuere. Så mange er der ikke, men som vi hørte Dan Engelsted fortælle, jamen så er der altså godt besøg fra det nordjyske. Det er en 3-timers tur, som de har taget for at være med til at se, om det skal lykkes allerede her i dag. Og spillerne ind på arenaen til en kamp, som selvfølgelig definerer, hvordan og hvorledes den her sæson ender med at have været. Det svarer jo egentlig lidt til en graviditetsforløb. Det er godt og vel 9 måneder siden, at man tog fat på sagerne, man gjorde de indledende manøvrer, og nu er det så, at vi skal se, om det skal være en dreng eller en pige, der kommer ud af det. Rasmus Festersen og kompagni er klar til at lige rulle bolden i gang her i næstsidste spillerunde på Harbo Arena i Slagelse. Det er jo altså sådan, at der bliver startet overalt samtidig i dag i de sidste kampe i Superligaen, og jeg garanterer for, at vi selvfølgelig er fuldstændig op på beatet i forhold til at give de fornødne informationer, som løber ind undervejs. Vi har reporter og kommentatorer på samtlige stadions, men lige nu der koncentrerer vi os selvfølgelig om, hvordan og hvorledes det kommer til at spænde af for guld. Aspiranterne fra OB. Lad os lige skynde os til Herning. Jeg har en fornemmelse af, at der er faldet mål derovre. Passer det, Rasmus? Der er mål i Herning. 1-0 til hjemmeholdet FC Midtjylland. Var Andersen, der fik et straffespark. Delaney, der begik den, og så er det Morten Duncan Rasmussen, der lige har sat den ind. Jesper Thys, hvad siger du til den her føring? Det var faktisk FC København, der kom bedste gang. Den første farlige angreb, jeg synes, den har rullet det flot op. Og som vi ser det herfra, der er klar straffespark og sikkert sig ind af Duncan Rasmussen. Der er kommet gang i den her år i Herning. Og det er selvfølgelig en hændelse, som kan afstedkomme noget mere nervøsitet her i Slagelse og omegn. Og så er der altså scoret i Herning igen. Lad os skynde os over for at høre, hvem det er, der har gjort det. Jamen det er udholdet FC København, der har fået udlignet. Det var Christian Bolaños, der tørrede den indskiftede Rømer, der nu ligger over på venstre bak. Og så var det en redning fra Jonas Løssel, der gav en returbold ud til Rui Gislason, som altså netop har udlignet her, hvor vi er gået ind i overtiden af første halvleg. Stillingen er altså nu 1-1 i Herning. Og stillingen her efter første halvleg 0-0, der er nemlig fløjtet til pause. Kusk. God aflevering med venstre ben over til Jakob Allmand. Nicolaj Thomsen. Det er fuldstændig lump. Risgaard. Godt spillet videre her. Anders K. Jakobsen. God parade. Og Thomas Mikkelsen forhindrer OB i at komme foran, men der så vi noget af det rigtige. Det er det bedste, vi har set fra Anders K. Jakobsen. Lidt på samme måde som mod FC Nordsjælland, altså mere det her med det korte aftræk. Det er altså en god aflevering. Og der er altså scoret i Herning, og jeg er ikke i sekund i tvivl om, at den reaktion, vi har fået her, det er FC København, der har scoret. Det er lige netop udholdet FC København, der har bragt sig foran med 2-1. Målscorer Andreas Cornelius efter et hjørnespark, som Lars Jakobsen sender lige ind i panden på ham. Nu scorer han altså sit fjerde Superliga-mål. Stillingen nu 2-1 til gæsterne fra FC København. Og skulle det holde, så betyder det altså, at OB er mestre med et uafgjort resultat her på Harbo Arena i Slagelse. Og så er der altså scoret i Herning igen. Lad os skynde os derovre. Ja, så er der endnu en gang mål i Herning. Nu er der udlignet. Stillingen nu 2-2. Målscoreren for FC Midtjylland, det var Morten Duncan Rasmussen. Ja. Det udvikler sig til en, hvem ved, måske uforglemmelig dag i den danske Superliga.
Og der er åbenbart dramatik over i Herning, så lad os komme en tur over til dig, Rasmus. Ja, det skal jeg lige love for. Der er lige blevet dømt straffespark til FC Midtjylland, og i samme omværing også et direkte rødt kort til Georg Markreiter, der har hånden til hjælp inde i feltet. Dommer Ken Hansen ser ingen anden udvej end at give ham det røde kort, og derfor altså et straffespark til FC Midtjylland. Ståle Solbakken går rundt ud på sidelinjen herude og kan kigge på, imens der altså er et straffespark til hjemmeholdet. Og lad os lige se, det er Morten Duncan Rasmussen, der har taget bolden. Han tripper lidt rundt herinde nu. Georg Markreiter er altså lige nu på vej ned i bad. Han gik altså for kort øjeblik til siden forbi banen her. Og altså straffespark til FC Midtjylland, men Morten Duncan Rasmussen brændte det her straffespark. Høj dramatik i Herning, skal jeg lige love for. Stillingen er altså fortsat 2-2 i Herning. Og han havde ellers scoret en gang tidligere i kampen, Morten Duncan Rasmussen, topscoren fra det midtjyske. Meget mere selvfølgelig om det der dramatiske forløb, som er ved at udvikle sig i Herning. Og hvem ved, måske det sidste ende kan blive alt afgørende for, hvordan han ledes den her kamp. Får betydning. Hvilken betydning den får. Og her, der slutter det altså målløst. Ken Nielsen og kompagni havde en drøm om, at de allerede, når de kørte hen over Storebæltsbroen, om ikke så længe kunne fejre et mesterskab. Det kommer ikke til at ske her, medmindre at FC København lige pludselig scorer til aller sidst over i Herning. Så, men lige nu må de jo egentlig bare stå nede på banen, Jesper, og afvente, hvad der sker. Og det må fase sig også med stor spænding, selvfølgelig. Men under alle omstændigheder, som vi hører der i AGF, taber 3-0. Men altså HV på hjemmebane mod AGF, der så har tabt de sidste 10 kampe. Altså det ligner en gave, kan man sige, for AGF rykke ned mentalt. Svage selvfølgelig HV med den her gyldne mulighed. Og det her, det må altså betyde, at der er faldet mål. Det er der ingen som helst tvivl om. Prøv lige at se nogle scener, der udspiller sig spillerne. Ken Nielsen og Kompany forstår ikke en dyt af det her. Vi har ikke fået bekræftet, nu skal jeg lige sige, vi har ikke fået bekræftet, at FC København åbenbart har scoret til 3-2, selvom de har været en mand i undertal. Og selvom hjemmeholdet altså har misbrugt et straffespark, hedder det selvfølgelig, så er de altså åbenbart på vej mod mesterskab. Det er Christian Bolaños, der har scoret for FC København, og det er vel at mærke i tillægstiden over på MCR Arena. Ken Nielsen. Det kan godt være, at han er sur, når han nu bliver årets træner i Danmark, selvom der selvfølgelig mangler mange måneder af 2014. AaB er dansk mester. Hvis ellers der bliver fløjtet over i Herning inden så længe, det skal vi selvfølgelig også have en melding om. Lad os komme en tur over til Rasmus Lund og høre, hvad der egentlig er sket over, Rasmus. Ja, men vi har altså lige fået målet, som vi jo nok kunne høre derovre i på Sjælland. Det var Christian Bolaños, der bragte FC København foran. Der kom en returbold derinde, og så brød jublen ellers løs blandt de medrejsende FCK-fans. Jesper Thyssen, hvad siger du til den her udvikling? Det er helt vanvittigt. Det lignede faktisk FC Midtjylland, som havde et lidt større pres på FC København, men de har forsvaret sig flot efter, de blev 10 mand FC København. Men først Delaney, der vinder duellen, og så efterfølgende Bolaños, der hætter den ind, er helt vanvittigt, og som det ser ud nu, altså, så må vi se. Jamen altså, slutfløjte, der er ikke mange sekunder til, Rasmus, så vi kan sandsynligvis sende det danske mesterskab til Aalborg lige om ganske få sekunder. Om et øjeblik kan du gense euforien, da AaB blev danske mestre i 2014. Vi har spurgt de danske virksomheder, hvordan det står til med deres interne forretningsgange. 89% mener, at de kan blive bedre. Når vi spørger, om kunderne er blevet mere krævende, svarer næsten halvdelen ja. Har din virksomhed også udfordringer? Tal med Telia Erhverv om, hvordan ny kommunikationsteknologi kan styrke forretningen. Med Viasat Total får du de største Hollywood-film helt uden reklamer. Og med et enkelt tryk på fjernbetjeningen kan du vælge mellem tusindvis af film. Lige nu sparer du 600 kroner og får de første 3 måneder for kun 299 per måned. Se mere på viasat.dk. Luffe?
angående fjernsynet, ikke? Skal I være med, det gamle lort, det gik i stykker. Det her det er meget billigere. Så for sagen, så er det straffe. Lå 5. Jeg har faktisk bestilt en ny fladskærm. En ny fladskærm? Lå 5, for helvede, sådan en sur humør. Slet ikke Luffe, og du betaler ikke en klejne de næste 6 måneder. Du kan se bold nu på en kæmpe skærm. Ring til Peter på 8x8 og få 6 måneders rente og afdragsfrit. Nu er det forår. Men for mange af os indebærer pollensæsonen visse udfordringer. Når du lider af allergi, har du brug for hurtig og langvarig lindring af alle dine symptomer. Vind krigen mod allergien med Benadryl og kompagni. Kombiner Benadryl med Benaliv øjendrupper eller næsespray for optimal lindring. Download den gratis Benadryl og kompagni interaktiv pollentalapp med live pollenopdateringer. Jeg er Sanna Eriksson. Jeg bor i Kenya, Nairobi. Vissa saker kan jag längta efter. Som snö, choklad, mamma och pappa och vänner. Med kæledyrs hovedbrud. Kom med raketterne. Pet Rescue Saga. Download det gratis nu. DN med UC Blandt Selv TV, så får du lige det sport, du vil se. Lige det sport, jeg vil se? Netop. Jamen, så vil jeg gerne se Messi, Van Basten, Ronaldo mod Alonso Rooney. Stop, DN. Det er kun kanalerne, du kan blande. Kun kanalerne? Ja, hvad havde du regnet med, at man kunne sætte sit eget hold ind i fjernsynet, eller? Nu kan du blande din egen tv-pakke. Tag en mellempakke med 35 kanaler og vælg til de 10. Bestil nu og få første måned for 0 kroner. You see, det er da lidt skarpere. Det handler egentlig ikke om forsikring. Det handler om, at billeder er uerstattelige. Derfor har vi lanceret fordelsprogrammet Tryg Plus med backup af dine billeder og mange andre fordele, der gør dig endnu mere tryg. Hør mere om alle fordelene på 70 11 2020 eller på tryg.dk. Det handler om at være tryg. Good to go. I was a really good wrestler in college. I think I can do this. I always wanted to try this. Try this? What do you mean try this? All right, so you don't want to talk? Nu sparker Elgiganten priserne i bund. Spar 1500 på Toshiba 40 tommer Smart TV med fuld HD og Netflix-app til kun 24,99 eller 250 per måned i 10 måneder. Læs mere om 60 måneder rentefrit på elgiganten.dk/finans. Good Game Empire. Byg en mægtig borg. Underlæg dig lande og kontinenter. Hersk over verden. Bliv en legende i Good Game Empire. Spil Good Game Empire. Nu på goodgame.dk. Velkommen tilbage. AaB og FC Vestsjælland har spillet 0-0. FCK har netop scoret til 3-2. Og de nordjyske spillere og fans venter i åndeløs spænding på slutfløjt i Herning. Ja, det ser sådan ud, fordi der er lagt 3 minutter til. Og vi har altså faktisk lige rundet de der 3 tillægsminutter. Så lige nu er det kun Ken Hansen, der ved, hvor længe vi bliver ved her endnu. Vi kan stå og kigge lidt rundt på nogle af fansene, som sidder her på stadion også, og det er altså også nogle ret tomme blikke, der er i hovederne her på alle de her midtjyske fans. Sikke et slag til Lichtenstein, der kom her i overtiden af kampen, altså stilling nu 3-2 til FC København. Ja, vi skal huske på, at Duncan Brandhals straffespark, der kunne have sendt dem foran i den her kamp til 3-2, og så er det sandsynligvis lukket. Vi napper altså bare lige lyden over for det midtjyske lige nu, fordi jeg er ret sikker på, at spillerne lige nu står og følger den definitive afslutning på
kampen over i Herning på Viaplay, så de kan se, om det der mesterskab det definitivt er i hus, og de alligevel, når de krydser Storebæltsbroen, kan holde lidt af en fest, selvom de selvfølgelig er nødt til at tage hensyn til, at de jo jagter det dobbelt. De vandt altså det danske mesterskab første gang i 1995. De gjorde det igen i 1998. De har gjort det i 2008, og her har de altså gjort det i 2014. OB's danske mestre, danske fodboldmester 2013-2014 kan fejre det derovre med de der godt og vel 1.400 fans, der har taget turen her til Slagelse, til Harbo Arena, for at se, om det skulle lykkes. Og det gjorde det altså. De gjorde måske ikke så meget arbejde selv i virkeligheden. De fik gevaldig hjælp af dem, de skal møde pokalfinalen om ganske få dage. Og hvilken triumf selvfølgelig for Ken Nielsen. Han kunne have fået sin sejr nummer 100 i Superligaen i dag. Hvad betyder det, når man har fået sit første danske mesterskab? Og dermed for første gang nogensinde, altså også prøvet det som træner. Han har prøvet det to gange som spiller, vel at mærke. Og den der fornemmelse, Jesper, den kender du jo. Prøv lige at sætte ord på, hvad er det, man oplever i de der sekunder der? Ja, det er jo kulminationen på, meget hårdt arbejde. Vi skal huske, hvor OB de kommer fra. Altså, det var et hold, som var meget ungt. Altså et hold, der var en nedrykningsvej, inden vi egentlig gik i gang. Og den her præstation er fantastisk. Ken Nielsen, virkelig et masterpiece. Måden, de spiller fodbold på, fortjente danske mestre. Og jeg kan egentlig ikke lade være med at drage en parallel tilbage til den 29. maj 2011. Det var altså der, hvor de var et sekund eller et minut eller noget af den stil fra at rykke ud af Superligaen, da Tim Jensen han kom til at frelste det hele for OB, da han udlignede for Esbjerg imod Randers FC. Nu er det ligesom om historien gentager sig, men det er bare i et andet leje af Superligaen, må vi sige. Den her gang er det ikke i bunden, det er derimod i toppen, og der er selvfølgelig overstadig glæde. Lad os komme ned en tur til dig, Dan Engelsted. Jo, tak. Anders K., det må være det vildeste, du har oplevet det her fodboldmæssigt. Ja, det er helt vildt. Altså, det er svært lige, hvad man skal sige til det. Vi går og tror, at vi skal til at spille igen, og egentlig har fået det her uafgjort resultat, som vi ikke rigtig kan brokke os over. Og så ser vi, vores fans går helt amok, og ja, vi lader skrive med, og så løser det heldigvis jo. Og din forklaring på det her guld, hvad er det? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det er jo, vi har et godt hold. Altså, vi spiller godt, og så er det gået op i en høj enhed, og vi har mange gode individuelle spillere. Ja, det er jo en hel sæson, og der er mange ting, vi har været gode til. Du skal lov til at feste videre med de andre. Tak skal du have. Tak. Og i den synes jeg er sikker på, at den ene sted går på jagt efter yderligere ofre. Det kunne selvfølgelig være interessant at høre, hvordan omledes Ken Nielsen oplever den her for ham uforglemmelige dag i et fodboldliv, som virkelig har været med stort F. Han er en fodboldmand af dimensioner, den herre her. En fodboldmand, der sætter pris på de gamle værdier, men som også, det må vi konstatere, har været virkelig dygtig til også at udvikle sig trænermæssigt. Den måde, de har spillet fodbold på i den her sæson, har selvfølgelig været tilpasset den trup, han har, og de muligheder, der ligger i den, og det har trænerstaben i den grad formået at udnytte til, ja, nærmest det perfekte. Jeg ved ikke, om Dan er klar dernede, men kunne det ikke godt se at få lavet lidt, du er her ingen sted? Det kan du tro. Jeg står her med dig, Adrian Kuhn. I blev startet sæsonen med at spå som nedrykker. Nu står I som guldvinder. Det er jo en eventyrsfortælling der. Jamen, nu skal jeg passe på, at jeg kommer til at tude ligesom i 2008, men det er fandme tæt på, hvor jeg kender. Det er jo den mest groteske afslutning, man overhovedet kan forestille sig. Altså, vi er lidt skuffet over kampen i dag. Vi spiller 0-0, og så ved vi FCK 10 mand, og så scorer de sgu til 3-2 i overtid. Jamen, altså, den bog kan man jo ikke have skrevet bedre. Det er jo en sindssyg sæson. Men jeg synes, vi har fortjent det, for jeg synes, vi har spillet bedst fodbold, og vi har scoret flest point, så man fortjener vi dansk mester. Men det er små 20 minutter siden, I blev Danmarksmester, og alligevel så fester for os. Hvad tænker du om det? Jamen, det ved jeg faktisk heller ikke helt selv. Det er lidt svært at forstå. Vi troede egentlig, at det var endt uafgjort over i Herning. Og da vi så er ude og trække fansene, så går de fuldstændig amok lige pludselig, og så kan vi jo næsten regne ud, hvad der er sket. Det er helt fantastisk at stå her nu. Det har været en fantastisk sæson, som ikke er helt slut endnu, men det er helt fantastisk. Hvad er din forklaring på, at så mange drengerøv som jeg egentlig kan gå ind og vinde det her mesterskab? Jamen, jeg synes, vi har rykket os enormt meget i den her sæson. Vi har haft en taktik, som vi kender, jeg vil sige, næsten ud og ind. Folk kender deres opgaver. Og så er der så mange spillere, der bare har rykket sig så meget. Og så har vi haft en god kontinuitet på holdet, og folk de har taget weekend efter weekend. Champions League begynder måske at spille et eller andet sted i baghovedet allerede?
Ikke endnu overhovedet. Nu skal vi fejre det her, og vi har en vigtig pokalfinale, vi også gerne vinde på torsdag. Så det er ikke noget, vi tænker så meget over endnu. Nu nyder vi det her, og så har vi fokus på pokalfinalen. Hvis du skal give ekstra ros til en på holdet, som især har bidraget med til den her guld, hvem er det så? Ja, det er nok mig selv. Det ved jeg ikke. Det vil jeg ikke stå og pege ud af. Jeg synes, der er så mange, der har præsteret så godt. Nikolaj Larsen i målet har stået en fantastisk sæson. Kusk har spillet godt. Grisgaard kommer tilbage og gør det fantastisk. Wirtz og så videre. Jeg kunne blive ved. Så der er ikke nogen... Jeg vil ikke stå og pege en enkelt mand ud. Det er en holdindsats, det her. Og ham der, Ken Nielsen, tror du, han kan feste? Det kan han blive nødt til i hvert fald. Ken Nielsen, hvis du lige sænker blikket lidt, så står du med en øl i hånden. Det er ikke hver dag, jeg ser det. Nej, men det er heller ikke hver dag, man bliver Danmarksmester jo. Og du ser også lidt våd ud i håret, synes jeg. Ja, altså, der er flere spillere, der synes, at jeg også skulle dufte øl. Men fred være med det. Nej, det er en fed fornemmelse. Det er jeg glad for det. Du har lige samlet spillerne bag lukket der her. Hvad var det, som du godt lige ville sige til dem? Ja, men først og fremmest skal jeg udtryk for den enorme tilfredsstillelse, det har været altså, at træne dem. Jeg synes, de har været enormt gode, enkeltvis gode sammen. Arbejdet meget, meget hårdt, været meget fokuseret hele vejen igennem. Har holdt fokus på det. Der har været meget ro omkring os. Og det er også takket være, at spillerne har været professionelle omkring det, de har foretaget sig. Og så det aller sidste budskab, det var, at det er fedt at vinde en pokal, men det er endnu bedre at vinde to. Jeg hørte lige før, du sagde noget med musikken på vej hjem, var det? Men det er mere... Nu snakker de lidt om os at danse, men jeg må sige, at jeg tror, de diverse Superliga-klubber, de konkurrerer i at have den dårligste musiksmag. Så indimellem så prøver jeg også at opdrage lidt på dem. Men de har... Der bliver også hørt, at de spiller også noget af det, som de løber ind til, og det synes jeg ikke er helt skævt, men det er blandt andet noget, det vi hører det nu. Allan Gård, er det ved at synge ind? det kan godt blive en god aften i aften. Altså, de spiller noget lorte musik herinde, men det er fantastisk. Jeg er ydmyg og rørt og super stolt over at få lov at arbejde med så mange dygtige mennesker, og der er så mange, der arbejder hårdt. Altså det, jeg snakker ikke kun træner, og jeg snakker ikke kun spiller, men jeg snakker om faktisk alle, der arbejder i OB, staben, administrationen osv. 4 ud af 19. Altså vi har vundet 4 ud af 19 mesterskaber. Det er ret imponerende for sådan en lille klub i Nordjylland, ikke? Det er meget flot. Og det er også din første sæson, og så går du ind lige og sikrer guld til klubben. Det er ikke så svært. jeg er bare enormt stolt over at få lov at arbejde med så mange dygtige mennesker og så mange dygtige spillere. Og det er altså det her fællesskab, der bringer det her hold. Det er den faglighed, som vi har for trænerteamet. Kent, Kuhn, Bus, Paul Erik. Jeg glemmer helt sikkert nogen, men det er... Faglighed, det er fokus på næste kamp. Jeg ved, at Kent også snakker om fokus, og vi bliver ved med at snakke om fokus, fordi det er derfor, vi står her i dag. Det er fordi, vi ved, hvad vi skal, og vi drømmer ikke alt for stort. Undskyld, det er svært at holde fokus, ikke? Alle stjerner starter et sted. Kampen præsenteres af Carlsberg Sport.
Kampen præsenteres af NordicBet. Stolt hovedsponsor af Superligaen. Kampen præsenteres af Skovsen Prismatch. Her ser vi pauseopstilling. Det er meget offensivt. Med to franske på fløjen, store Claus på midten, og så Frankfurter tilbage på toppen. Steff Holberg. Pause er lige med pølse. Ja, velkommen til bag til Aalborg Stadion, hvor der altså er lined op til guldfest de sidste 90 minutter her i den her sæson 2013-2014 skal afvikles, og det er selvfølgelig med bravur. Når vi kommer udenfor på et tidspunkt og får kigget, så er der altså lined op til den helt store fest. Prøv lige at se den her rigtig flotte tifo, som for få minutter siden er blevet rullet ned her på Nordjyske Arena. Vi tog røven på alle. The Double 2014, Danmarks smukkeste klub. En gedin hilsen fra dine nordjyske fans her til klub, Peter Kær. Ja, og en del af det kan jeg godt være enig i. Det sidste, det ved jeg ikke. Der er nok mange, der vil byde ind på Danmarks smukkeste klub, men at de tog røven på alle, det vil jeg sige, det gjorde de. Ikke bare det dobbelt, men at de skulle stå her som mester. Vi har analyseret på det her så mange gange i løbet af sæsonen, og AaB har vel egentlig aldrig rigtig været inde i vores overvejelser om, at de skulle tage et mesterskab. Men det gjorde de, og tillykke, og det har været fuldt fortjent. Og må bare sige, at de har gjort det på smukkeste vis. Og det starter med et sikkert startspark her fra Hansson fra Frømandskorpsets faldskærmsklub, tror jeg det var. Og vi kan også se, at det er smukke forhold, også rent temperaturmæssigt. Vi så heftigt regnvejr over på den anden side af floden, så at sige. Altså mere end 20 grader her i Aalborg, og der har været en sand siven ind af mennesker her i løbet af de seneste par timer. En summe omkring stadion og masser iklædt de her rødhvide farve, og også behørige guldparykker selvfølgelig.